allontanare. Er det slemt? Ja, det ser jo ikke ligefrem godt ud. Det er nogle tegn, jeg har for en patient, jeg havde dengang, jeg var på Hvidovre. Vil du gøre dem til virkelighed? Ja, det ligner ret godt i hvert fald. Thomas, der er ikke noget at diskutere. Din familie skal have beskyttelse. Jeg vækker 17 mand rettende rundt om mit hus. En eller anden dag, så fortæller mig, hvorfor fanden I slipper sådan en fyr løs, ikke? Hvor lang tid har I? Så han er inde i en dårlig periode, så er han nok allerede i gang. Hvor mange skitser er der? Kom on. Skat, hvad sker der? Jeg havde besøg i går. En tidligere patient har vi ledt efter. Du kan ikke tage ansvar for hver eneste psykisk syge i det her land. Som har sig sagt op. Har du prøvet at tale om fra det? Jeg så også, at han blev. Nu har jeg lige vendt mig til idioten. Jeg skulle have sagt det til dig. Jeg er nødt til at køre nu. Jeg tog fejl af. De har ikke lyttet. Det var mig, han var ude efter. Det er Katrine, jeg skal have fat i en bombeekspert nu!